Snip, ZX500, 5000, ZX8000, Tech Super, Campus 80s, Tempo Run, Equipment Running, Micropacer, Gazelle, Energy Boost, Prime Boost, Torsion Allegra, Official Mid-80s, Blaze of Glory, Boston Super. Jeg hedder Louise, jeg er 24 år. Jeg bor i Aarhus og studerer Purchasing Management på VIA Design. Igennem mit studie har jeg mulighed for at udtrykke mig kreativt, og jeg bruger alle muligheder for at kombinere min egen interesse for mode og sneakers til de projekter, vi laver. I min fritid bruger jeg Instagram som den vigtigste platform, både til at få inspiration og dele min entusiasme for sneakers med andre. En af grundene til, at Instagram er blevet så stor en del af den sneakerkultur, jeg kender, er klart, at det måske ikke lige er min nabo eller dem, jeg kører i tog med, der går op i, hvilke sko jeg har på, men det er bare super fedt at dele det med nogen, der har den samme passion. Jeg har selv samlet på sneaks, siden jeg var 14, og i dag der fylder de en stor del af mit liv og min etværelseslejlighed. Jeg arbejder for QNTS, hvor jeg blandt andet er model, og nu har jeg også fået muligheden for at dele min interesse for sneakers med jer, ved at lave nogle indlæg her på siden om de sneakers, der lander på webshoppen.